Velkommen til Trusselette-program. I dag har vi Amalie igen med. Okay, vi har fået besøg af. Okay, vi har fået besøg af verdens yngste gartner. Og kan vi få nogle indskydelser fra dig? Hun er i virkeligheden Hannah Montana, men det siger vi ikke til nogen. Okay, altså. Og nu kan I stede og være med til at redde verden. Hjemme i stuerne. I kan råbe, Hannah Montana! Hannah Montana! I kor. Og hvis I ikke gør det, ikke? Så skulle I bare vide, hvem der kommer. Og ved I hvad? Jeg synes selv, at jeg ser rimelig skarp ud, hva'? Men i dag har vi også et besøg af lampen, eller faktisk saksen, Gunnar. Et benhårdt interview af Annemette, Astrid, Sørensen, Messen, og hvis du synes, Larsen. Vi har saksen. Vi vil gerne have nogle facts om, der er saks. Det er egentlig lidt utroligt, at en saks kan snakke mere end Amalie. Hvad har du at sige til det? Altså, for det her nye pop-sprog, ikke? Altså det her babuchi-sprog, ikke? Hvor folk hilser til alle og jo og alle til hinanden, ikke? Og faktisk var der tid af, hvor min klasse sagde facts. Nej, okay, det var der ikke nogen, der sagde. Eller var der nogen, der gjorde? Der knækkede min stemme. Tilbage til Amalie. Nå, men ud. Det ligner lidt, jeg er overskæg. La. Men det mindste kan jeg få overskæg. I dette benhårde interview med Amalie von Gunnarsen vil vi gerne få at vide, Amalie, hvordan var det at filme din film? Trusselet episode 1. Okay. Jeg hedder Mette Sørensen og Mettesen. Jeg håber, I nød dagens episode af Da. Vi må hellere have et tema, det har jeg glemt, hvad. Glæd til dig til næste episode. Og ved I, hvad det er for en dag, hva'? Okay. Okay, det næste episode handler om Bendis. Glæd jer.